Ja. Hvor er du henne? Det er jo måske, vi skal til at gå op og ned fra. Jeg vil lige have over og se, om der er et eller andet diger der. Jeg skal bare lige have en chest først, ligger an min. Du får ud af det der, det er edderkopper i ansigtet. Fuck det. Hvad nu hvis der var diger? Hvad nu hvis? Gamer, den kommer igennem. Gamer, pas på. Fyk dig med dem. Nej, jeg prøver at teste min skovl. Så er det klart, at det ikke vil dø så hurtigt, når jeg prøver at gennemteste min skovl. Så, nu vil jeg fucking have det. Skal jeg lige huske nogle blok. Jeg forstår altså ikke, at jeg ikke mister noget mad. Har du overhovedet ikke mistet et eneste mad? Nej. Du har et eller andet på. Normalt. Laver du? Hvorfor skulle der også være det der hul? Nå, du har eller... Guard mode disabled, det kan måske være derfor. Så vand, ja. Det var lettere på bag. Prøv at komme edderkopper i et bunkevis. Gamer. Red mig. Bare hold dem væk. Nej, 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 jeg kan ikke. Du dør. Nu mister jeg lidt mad til gengæld. Nej, du havde godt mode på, eller hvad? Jeg kom til at have godt mode på, men jeg har ikke slået til i dag. Det er sådan lidt underligt. Hvad er du proppet ned i kisten? Okay. Alle mine ting, nærmest. Det må vi ikke have, ikke? Nå. Det der lava, det skal bare væk. Væk med lava. Lava er farlig. Det er dødsens barn. Hvorfor har jeg det grabbet på mig? Det må jeg bruge til en skid. Nej, ikke igen. Kræftet med ikke igen. Au. Follow me! De er gnidiol! Ej, gamer, de kommer ned i de edderkopper der. Jeg kan ikke holde vores kiste sted. Så lad det være. Au. Jeg henter dør. Jeg har mit home derovre. Okay, så her der er der i hvert fald en masse gode ressourcer, som jeg godt kan bruge. Jeg har mit svær klar, hvis der kommer nogle mobs. Okay, der var ikke nogen mobs. Det slog bare random rundt omkring. En lava pool, noget redstone. Iron, hvis jeg kan komme op til det. Hvad var det jo? Jeg kan altså ikke lide det, der kommer der. Hvem kan det? Hvem kan det? Og det er ikke der, jeg skal sige mig. Jeg kan høre dem falde ned. Jeg har ikke lyd på. Det var måske en dårlig idé. Hvad var en god idé at slå det til? Oh my god, der var 1000 der kommer det ud. Ej, Jamen, jeg kunne godt snart tænke mig at komme op og bygge et hus. Du må godt tage op, jeg miner bare lidt. Jamen, hvad så med? Au! Game Reap! Skelett også! Du står i top. Nej, væk, jeg gider ikke bruge commands, det er sådan. Så løb op. Okay, jeg kommer lige om lidt. Jeg skal bare lige se, om der ikke er noget diger her. Fordi der er så mange grotter, der bare peger ind til alle sider. Og jeg finder hele tiden ressourcer. Gode ressourcer. Kul og iron og sten og dirt. Det er det gang med at lave noget mad. Hvorfor har jeg... Nå, det er to forskellige. Der er noget lapis. Kul. Iron. Vi prøver bare alt muligt lort ind i den kiste, så tager vi kun det med, vi behøver. Eller det, vi kan bære. Ja, vi behøver. Vi behøver ikke to skinner, hvis det er cobweb. Det er ganske vildt. Åh, der er mange, der går derovre. Ej, der er mange. Nej, vi skal ikke bo hernede. Vi har bare lige indtil vi får samlet nogle ressourcer, så tager vi op på overfladen igen. Okay, der var ikke noget diger i over. Ikke noget, de angriber os. Eller, det sagde jeg ikke. Han sagde rainbow. Han sagde rainbow. Det er et nice plugin, vi har. Hvis folk de banner, så siger de automatisk rainbow. Ej, det er altså slået fra nu, men... Nå, okay. Men Nej, det var min ven. Nu siger de bare... Okay, der er virkelig mange edderkopper herovre, gamer. Okay, jeg vil have noget af det der cobweb med op. Wow, der er to over der, pas på. Okay, tag tingene, tag de ting, du kan bruge. Tag tingene. Jeg vil lige gerne med at lave mad, eller sådan noget. Ja, den her stop, den gider jeg altså ikke se på mig. Okay, kan du have resten? Ja, hvad tænker du på? Furnace og alt det der? Ja, altså resten af alle de ting, der er der. Ja, vi tager op nu.
Jeg søger lige noget efter noget cobweb, som vi kan bruge til buer. Nu vi har resten nu. Skal vi gå op? Ja, jeg skal lige prøve noget her. Nej, lige meget. Bare begynd at gå op. Jeg kommer. Jeg kan ikke huske vejen noget. Ikke jeg. Okay, så følger jeg bare efter dig. Jeg sidder fast. Sådan der. Kommer nu. Du kunne også bare følge det her op, så hun går lige direkte til overfladen. Gør det. For der er nogle mobs. Op og spørg igen. Ej, se hvordan kraften skovet igen. Skat. Au! Okay, vi går op. Det er en bedre idé. Går vi op? Hvorfor skal vi gå op? Skat! Du må ikke... Fuck, jeg dør! Gamer, så lad os komme væk herfra. Og jeg dør ikke. Bare rundt. Du kunne da ned og koppe det op. Og et skelet. Jeg er tæt på at dø. Bare kom med mig, løb! Gør, løb for helvede, løb! Jeg holder op væk. Jeg er oppe! Jeg kommer. Løb! 1000 æderkopper efter. Ja, der kunne være nogle dej... Åh, guld! Man kan ikke bruge guld til noget, Gamer. Ikke hvis man er død i hvert fald. Nej, slet ikke hvis man er død. Prøv lige se! Alle de spejles bare over. Oh my god. Ja. Okay, guld, Gamer, det er altså dem der smutte. Der er bare edderkopper, der bare samler sig til gruppevoldtægt derovre. Bare lige det her. Gamer, de kommer! Løb! Hey, der kunne være noget godt hernede. Gamer for helvede. Du fortsætter bare lige ud. Bare følg torchene. Der var ikke noget herinde. Løb for sæt. Op til overfladen. Ej! Gamer for helvede, løb. Hvilken er det? Det er her. Nej, det er ikke her. Ej. Det er der. Vi kom. Hvor kom vi fra? Heroppefra, det var mig der kom herfra, jeg minede hernede. Oh. Guld! Oh. Creeper? Er det min eller din? Ah, okay, bare lad den være. Den kan sgu nok ikke komme herover. Jo, det kan. Take it. Au. Der er så mørkt hernede. Få zombie! Det er spændende, ikke? Gamer, der også guld herovre? Ja, men jeg er efter noget andet. Noget bedre. Jeg har 86 i mining nu. Har du kun det? Ja. Jeg ved ikke engang, hvad level jeg er i mining. Jeg tror, jeg er level 96 eller sådan noget. Jo, 99 level er jeg i mining nu. Wow, jeg tror, der er noget godt hernede. Så tager jeg lige nogle af de... basic resources til mig. Og så drikker jeg mig lige noget æblesejler. Du får se til mig. Øj, mit Minecraft for hele minute. Jeg ved det. Jeg var forudset min død. Vi har bare så mange ressourcer nu, Gamer. Jeg har masser. Der er masser af redstone hernede i hvert fald. Nu har det været, når du er henne. Er du gået ned til David? Ja. Bare følg obsidianen, så finder du mig. Okay. Lol, der er meget kul, du er gået forbi. Jeg har fundet dia. Oh yeah. Det røde, det er redstone. Jeg har fundet dia, min ven. Jeg har fundet mere end 3 dia. Jeg skal lige kæmpe mig igennem. Jeg tror, jeg har fundet 7 dia. Jeg har fundet nok til at lave 2 pickaxes. Hold da kæft, der er meget dia der. Pas nu på! Wow! Og der er mere dia. Det var det dia. Kan man ikke smelte presse kul så hårdt sammen, at det bliver til dia? Nej, det kunne være fedt, hvis man kunne lave sådan en piston presse. Nå, skal jeg lige vise jer, hvad Superbreaker kan? Nej, den her skal ikke slå til nu. Ja, den kan så ikke noget. Wow, der er bare hver eneste ressource her. Det eneste, der mangler, det er bare guld. Jeg har fundet guld. Jeg mener altså i den her række, alt var ved siden af hinanden. Redstone, kul, dia, men ikke noget guld. Det skal man ikke.
Man skal jo også finde diger i nærheden af... Okay, nu løber vi op, for jeg gider ikke miste mit diger. Nej, men så lad os... Oh my god, der er nok til. Så lad os... Nu er jeg hernede igen, åbenbart. Hvorfor gik vi ikke bare ind her til at starte med? Åh, oh, det spawner. Løb! Løb, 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 løb! Løb for helvede, du har diamant på dig, hvis du mister det, ikke også gamer. Så slår du mig ihjel. Nej, det kunne aldrig finde på. Du må ikke sådan på lige at stikke lidt i den pickaxe. Gamer, nej. Fy, fy, fy. Dia, hvor er du? Vi har ikke fundet nok dia nu. Hvor er du henne? Jeg er herovre. Nej, jeg kan stadig ikke bruge Super Breaker set. Jeg kan om 11 sekunder. Jeg har ikke plads til de her ressourcer, jeg finder. Jeg smider okay. Noget. Så smider til mig. Jeg har masser af plads. Der var fence der. Bare samle det op. Nej, jeg har ikke brug for fence. Jeg laver lige Super Breaker. Stadig ikke. For 9 sekunder, så kan jeg lave det. Når klar gamer, så får den en Super Breaker her. Njøj. Ja, det fik den så. Ah, så løb min pickaxe ud. Skal vi smutte op til overfladen? Nu har vi vist også ressourcer nok. Hey, der er noget der. Hey, jeg havde en pickaxe mere, det var lidt skønt. Jeg har fået fornemt, at bare vælter en eller anden creeper ned i hovedet på os. Der kommer bare zombier og monster lige ned i vores ansigt. Okay, jeg kan ikke se noget der. Kan vi? Kan vi? Kan vi? Au, for helvede, nu bliver jeg skyllet ned igen. Jeg måske lige skrue lidt op din mikrofon. Undskyld, jeg vidste det. Hvor nej, se, jeg løb lidt længere væk. Jeg skulle ned og mine igen. Ej, for helvede. Der var noget jern, jeg kan ikke... Jeg kan bare ikke lade være med at mine det. Kan du så ikke lige smide noget vand på det lave her, så vi... kan se, om der er noget diamant henne? Wow! Guld! Du skal finde diamant. Det må der være noget her. Jeg kan da godt smide noget vand på det, hvis det skulle være. Hvor er du henne? Jeg er herovre. Hvor der er rigtig meget lava. Det synes du ikke, der er her måske? Hvor? Der er der er masser af lava der. Der er også med... Åh, kæft, der er mange lavalommer hernede. Hold da kæft, mand! Og bliver det bare mørkt. Jeg har ikke flere torches. Okay, ej, gamer, ui. Jeg tror, det ved at være tid, vi skal op nu. Vi har ikke flere torches. Du får mit dia, og så begynder du at løbe, okay? Så graver du dig op. Det kan jeg godt gøre. Vil du have med mig? Du tager mit dia, ikke? Jo. Okay, her. Ikke tab det. Give it to me. Hov, det smed ned i lavet. 8 dia. Okay, så begynder jeg bare at grave op af. Pas nu på, at du ikke får lavet i hovedet, min ven. Hvad er det? F3? Vi er... ej, vi er helt nede på level 12. Så kan vi jo godt finde diger på det her lag. Skal jeg lave 2 diamantpickaxes til os? Bare tage op. Lad være med at lave det endnu. Hvor har jeg sat mit home henne? Mit er over i det der... Nå, jeg er oppe på overfladen nu. Nej, du brugte skråstreg. Nå, du havde sat dit home deroppe. Jeg har sat mit home op på overfladen. Du kan bare komme herop, gemmer. Jeg leder efter diger. Jeg har fundet mere guld. Skal jeg lave et hus til os? Hvem er Malte? Jeg har ingen anelse om, hvem Malte er, men han skriver hele tiden til mig. Han ringer til mig, skriver til mig, ringer til mig. Skriv det gang med optaget, vigtigt. Så finder han jo ud af inde på serveren. Bare sig, du ikke har været optaget herinde. Okay. Jamen, jeg laver et hus til os op, så kan du bare TP til mig, når du engang er træt af at lede efter diamanter. Ja, det gør jeg. Gå nu væk, hvor vi får. Skru af. Gå væk. Gå væk. Gå nu væk. Der er da utrolig sådan en mongol for, der er i gang med at gangrape mit fine opsatte hus her. Gå nu væk! Ej, okay, den dør den. Kom til mig. Dø så. Ej, det var seriøst irriterende. Den blev ved med at rende ind i mig, altså. Husk nu, forret ikke mig lyde overbelast. Det gjorde den heller ikke. Jeg skar den sådan cirka 14 gange, inden den døde. Okay, jeg bliver mega spammet lige nu. Jamen, så drop det der, man. Luk. Sig, du er offline eller noget andet. Jeg kan blokere ham. Gør det, mand. Hold op, jeg har blokeret mange i den her uge. Det er helt vildt. Men det er, fordi, har du skrevet din Skype et sted på serveren, eller hvad? Siden folk det hele tiden anmoder. Nej, nej, de anmoder mig ikke. Jeg blev også hele tiden bombarderet med de der anmodninger. Kom lige på Skype.
Nej. Jo, kom nu lige, mand. Jeg skal lige spørge om noget. Nej. Er det ikke der er admin? Nej, jeg er OP. Nå, nå. Og nu er jeg der, hvor vi startede. Er det? Alle veje fører til der, hvor vi startede. Nå, der hvor vi... Den der grot med alle de der monster der, eller hvad? Ja. Hedder den? Hov, nu min kiste. Nå ja, du kan selvfølgelig godt gå ind alligevel. Oj, der er guld herovre. Jeg er lige i gang med at lave et lille hus. Men der gider jeg ikke gå. Jeg tipper op til dig. Jeg skal lige lave nogle stiger, gamer, så vi kan komme... Vi skal lave et hus. Det her, det er bare lige bunden af huset. Hej da. Okay. Nej. Er det mig eller dig, der hele tiden bliver spam? Jeg bliver ikke spam. For helvede, ham der han spammer. Gex kendte stedet og hej. Gex kendte stedet og ja. Hej, hvad betyder det? Hvad for et sted? Det ved jeg ikke. Er han pattestiv eller hvad? Jeg har ikke taget noget. Stop nu. Hallo, gamer. Hvem er han? Hvad er det? Jeg kan ikke se nogen, der skriver. Gamer, husk nu, vi skal jo ikke lege på server, vi skal overleve. Det gør jeg også. Men det var en dårlig idé af mig at gå ud af spillet. Sådan der. Det måske være en lidt dårlig idé, ja. Ikke teleport til Larsen. Nej, du må ikke skrive. Nej, vores navn. Hvad? Hvad er det for? Kom så. Du må da ikke lige sige vores navn, mand. Ej, nu ved jeg, hvad det hedder. Det står alligevel i chat. Det står i chatten, når det er, der bliver TV. Vi er ikke på serveren. Og hvis vi er, så svarer vi ikke lige meget. Hvis jeg skriver, at spawnen er brændt ned, og der er nogen, der har kastet 6 milliarder blok TNT. Det kommer ikke. Det hjælper ikke. Malte 010701, minder det der ikke om en, vi bandede i går? Jo. Hvordan fanden er han kommet ind? Han vil gerne ind igen. Det kan han ikke, når han er blevet bandet, jo. Nej, det tænkte jeg også. Så er han et fjold, så skal han lade være med at komme ind igen. Når man først er blevet bandet, så er man bandet for evigt. Det er oven. Kullet, det får jernet til at brænde, så det bliver til jernplukket. Var det ikke ham, der griefede din melonfarm? Jo. Og det slipper man ikke godt fra. Grief en admin, så bliver du fucking bandet resten af dine dage. Og du så skriver, at der var en, der havde lånt din bror og sådan noget, så er vi lige glade. Fucking lige glade. Vi æder med meget jern, vi har også meget guld. Nå, vi skal bygge lidt. Ja. Skal jeg gå ud og... Serveren lyver aldrig. Nej, det er der mange, der ikke forstår. Det er ikke mig, der gjorde det. Det kan vi se på serveren. Man kan ikke lyve på serveren. Jeg mener, man er pjævret. Men det er der ikke så mange, der er. 1, 2, 3, 4. Jeg laver lige noget fint sten til os. Ja, så hugger jeg lige noget mere træ. Hvad siger du, skal? God idé. Det er ikke nogen god idé. Hvis man begynder at hedde pjævret på serveren, så bliver man automatisk bandet. Bare fordi man hedder pjævret. Jeg tror lige, jeg kopierede nogle blokke, fordi jeg tog et iron lige før den var færdig. Ja. Og så imens jeg tog den, så eller lige efter jeg havde taget den, så stod der var 3 iron inden. Lol, lad os lige på. Et får, vi skal klippe det. Har du scissors? Ja, det har jeg da, vi har så meget iron. Nice, nej. Jeg er lige i gang med at lave os over etage, det her vi skal bo. Jeg laver lige 2 scissors. Det er egentlig ret godt sted, vi lige fandt det her, var, fordi vi allerede har pænt mange ressourcer. Ja, og vi har diger. Ja, vi har også diger, ja. Hold op, diger, mand. Don't. Så ved jeg ikke, om der er en, der skal lave en diamantpickaxe, eller en anden, der skal lave en diamantøkse. Svær. Hvorfor en økse? Lol, jeg kan TP. TP. Hvis jeg højreklikker på et sted, så... Nå, det er fordi, der er det der Dark Brotherhood på. Nå. For sygt. Jeg begynder at lave en jernøks. Der er en masse nøgne får, der render rundt. Jeg kan prøve at se. Det ender pudelhunden. Philip, ja? Prøv at se, så kan jeg bare komme herop på vores tag. Tricks. Uden at overbryde trappen. Smart. You're readying your eggs. Kan man egentlig også bruge... Ja, man kan vel egentlig også godt bruge... hvad hedder det... Det er det, man gør, når man miner pisse hurtigt. Det kan man jo også bruge på træ, kan man ikke? Med en økse. Jo, så fælder den tre stykker på en gang. Ready up. Men jeg gad godt have det der plug-in, så når man fælder det nederste, så falder hele træet ned. Ja, hvorfor gør du så ikke det? Det er fordi, så skal det gik jeg ind i... Det med MOA. Nå. Det bare fælde træerne, ja.
men så går der MCMMO, altså heller ikke. Eller hvad det hedder, ikke fordi MCMMO er, hvad hedder det? Ja, det er 63. Hedder det MCMMO? Åh, der er Night Sky på, endelig! Vi skal gøre det til nat, så kommer der sådan nogle, hvis du har Spellcraft på, ikke? Mm. Så kommer der sådan nogle, så kommer der flere planeter og stjerneskud og sådan noget. Nice. Jeg er lige gerne med at lave vores lille hus, vores ydmyge hjem. Skal vi ikke lave det til nat? Du kan bare lave det nat. Skal lige prøve. Og så skal jeg lige have den på farvide. Så laver jeg lige vores hus. Det er venindelig skat. Så hvor er... Nej, jeg siger ikke skat til gamer, jeg siger skat til min kæreste, som står heromme bagved og kigger på. Sydkæreste. Ja, sydkæreste. Eller bare... Konen. Jeg er ikke kone. Jeg er ikke kone. Nå, okay. Nej, det har jeg aldrig sagt. Så hvor er den der dumme ting? Nå, jeg glemte lige at sætte på, så jeg kan se. Jeg snart får lavet et ret fedt hus. Sky. Ja, yeah. Jeg vil gerne stars på. Står du op på træ? Ja, du står op. Gamer kigger op i månen. Hvad for noget? Hvorfor man ikke bor på Fyn? Det er fordi, der ikke er nogen telefondækning. Ah. Jamen, der er ikke nogen telefondækning, så... Jeg ved ikke, hvor meget du vil bo på Fyn. Ej, Fyn er okay. Vi skal ikke genere. Au! Det er ikke nogen telefondækning, ikke? Ja, ja. Det tæller det. Ja. Der er også creeper. Jeg vil jubte. Den dræbte mig, ligesom. Ret meget.